Hej, Sune Rosenvagner her. Sidder og laver toneprints med TC Electronic i Los Angeles. Og vi har fundet et nyt spændende toneprint, som er meget inspireret af instrumentalmusik fra 50'erne og 60'erne. Og den her lyd har jeg valgt at kalde Tarantula, fordi at, den minder mig lidt om et gammelt Jody Reynolds nummer, som hedder Black Tarantula, som er et rigtig fedt instrumentalnummer. Men vi kan jo lige prøve at høre, hvordan den sådan cirka lyder, den her lyd her.